Hej og velkommen til. Den her vejledningsvideo gennemgår samtaleredskabet Trivselsark, mig og mit liv. Det er en skabelon, som indeholder en masse afkrydsningscirkler, hvor barnet skal lyskryds-evaluere. Alle cirklerne er delt op i 3 kategorier, som hedder min familie, socialt og personligt. For eksempel er der en cirkel, der hedder at lave noget sammen med mor og far, som er i familiekategorien. Der er en cirkel, der hedder venskaber, som er i den sociale kategori. Og der er en cirkel, der hedder mit humør, som er i den personlige kategori. Hver cirkel indeholder et lille symbol, så barnet kan følge med i, hvilken kategori er det, vi svarer ind i. Redskabet kan bruges dialogisk, det vil sige, når I sidder sammen med barnet, kan I enten udfylde alle cirklerne, eller på forhånd aftale, hvilke cirkler er det, vi skal score på, i forhold til, hvad der er relevant. Det her redskab er også rigtig brugbart til at sende ud på forhånd til barnet, for det er visualiseret i en sådan forstand, at det faktisk ikke kræver nogen indledning eller forklaring. Barnet vil altså selv kunne krydse af, inden de skal ind og snakke med jer. Og på den måde, der kan I åbne op for en dialog baseret på krydserne. Vi anbefaler det her redskab både i den afklarende og indledende fase, men i høj grad også i den løbende børneinddragelse, når I for eksempel skal følge op. Husk på at vedhæfte redskabet i jeres inddragelsesaktivitet, så I kan dokumentere, hvordan I har inddraget barnet og hvilken metode I har gjort brug af. Og husk også på, at vores vejledningsvideoer er en måde at anvende redskabet på. Det er helt op til jer, hvordan I gør.